Farlig aflevering. Og der var chancen kæmpe stor til Ole Pedersen. Og på ny der til Jan Lewandowski. Kæmpe chance til 1913 på Brian Steen Nielsens fejlaflevering. Der var det nær gået galt for Vejle her, hvor der er spillet knap 20 minutter. Gratis chance til Ole Pedersen. Men lidt uheldig i sin afslutning. Den kommer også meget pludseligt. Måske den her gratis chance til 13 kan sætte lidt mere liv i kludene. Det har det faktisk knebet temmelig meget med de første 20 minutter. Og der er Ole Pedersen, og der er målet. 1-0 til B1913. Jan Vingårds frispark. Her er Ole Pedersen, hans femte sæsonmål. Gratuleres af holdkammeraterne. Og hvilken fejl af Vejleforsvaret, stod fuldstændig stille. Lad slet ikke mærke til, at Ole Pedersen kommer helt over af bagdøren. Simonsen spiller sin kamp nummer 263 for Vejle i dag. 36 år han blev. Venter som så mange andre på landsholdskammeraten Preben Melkær, der skulle komme til Vejle i den kommende uge. Og så skal det vise sig, om han er kampklar for jyderne efter en længere skadespause. Og så er den der chancen. Igen var det et forsvarsfejl. Udligning til 1-1 efter hjørnespark. Det var svært at se ind i klumpen, hvem målscoren var, men jeg kan se, det er Brian Rasmussen. Udligner til 1-1 for Vejle. Og vi bliver ude på Odense Stadion, hvor vi så skal følge afslutningen af kampen mellem B1913 og Vejle. Og vi har altså Steen Ankerdal klar ude på Odense Stadion. Ja, her på Odense Stadion lakker det mod enden af første divisionskampen B1913 i de blå trøjer, som her er i angreb. Kendsgerningerne har vi. 2-1 til Vejle. Altså ingen tipsoverraskelse formentlig. Her var det Ole Møller Nielsen med en bøje harpekost i Vejles mål. En glimrende vikar for den normale målmand, Peter Kær, klarede godt. Nej, kendsgerningerne er 2-1 til Vejle. Det førende mål scorede midt i anden halvleg af Brian Rasmussen, spilleren, der i første halvleg også udlignede for Vejle den føring, som Ole Pedersen havde givet B1913 efter 21 minutters spil. Nogle store oplevelser har det ikke været, og de 4.136 tilskuere er også godt på vej til at gå hjem af. Lidt skuffet, en kamp med alt for mange fejlafleveringer, alt for meget nusseri og trilleri og tvekampe, der ikke har ført til noget på midten af banen. Og så et hav af indkast, fordi bolden alt for ofte er blevet ekspederet ud over sidelinjen. Her Vejle i angreb. Dobbeltmålscorer Brian Rasmussen forsøger sig, men bolden lige i favnen på Lars Dahl Hansen. B1913's glimrende målmand i denne kamp. Nogle reelle chancer har han ikke haft ved de to Vejle-scoringer, hvor det mest har været forsvaret, der har stået og snorket lidt i det foran ham, så Lars Dahl Hansen nærmest får prisgivet. 1913 har kæmpet og stridt tappert for at redde sæsonens første sejr i land. Det er jo hidtil kun blevet til 2 point i 5 kampe. Og her lyder dommer Henning Lund Sørensens fløjte. Resultatet en kendsgerning, 2-1 til Vejle. Og vi så lige Lund Sørensen sige tak for kampen til dobbeltmålscorer Brian Rasmussen fra Vejle. Nej, ikke nogen fodboldoplevelse mellem de to klubber, 13 og Vejle. Men altså kendsgerningen klar. 2-1 til gæsterne fra Vejle. Ingen tipsoverraskelse. Og her John Larsen, som var med til at hjælpe Vejles sejrsmål i hus. Og med dette billede af kendsgerningerne 2-1 til Vejle. Farvel fra Odense Stadion og tilbage til studiet i Odense.